og det skal jeg ikke forstå nedladende. Det gælder mig selv, inklusive. I ved ikke, at Pentagon i 1996 lavede et stort projekt, som startede med den her rapport, der går ud på, at de i år 2025 vil eje klodens vejr og bruge det som krigsvåben. Så kan man lægge et land, så kan man lave tørke eller oversvømmelse eller hvad ved jeg. Det burde I vide, fordi dokumentet er frit tilgængeligt, hver kan finde det, og det vil sige, journalisterne kan også finde det, journalisterne ved også det her. Hvorfor fortæller de jer det så ikke? Jeg synes, det er relevant, fordi det hører med til USA's indstilling. De vil beherske vejret over hele kloden i år 2025. Det er snart. Det er om ganske få år. Til det brug bruger de blandt andet et anlæg, der hedder HARP, som er et eksempel på, at der er budgetter uden for det militære budget, som også driver med militær forskning. HARP er et anlæg, der i dag har forplantet sig til Europa. Vi har det i Nord-Norge i dag, og i Tyskland og i Schweiz. Og det de gør, det er, at de sender elektromagnetiske stråler ud i ionosfæren og stratosfæren, og derude har NASA i forvejen sprøjtet barium og aluminium og sjove ting, og så forsker de i vores klima. Er I blevet spurgt, om de må det? Nej, det er I ikke. Kunne det være en af årsagen til, at vi kan måle barium og aluminium i ikke bare sågar i luften i dag? Der er et østrigsk universitet, der har lavet et forskningsarbejde. Indholdet af aluminium, det er luftbåren i dag. Vi indånder aluminium i dag. Det er ikke sundt. Og det kommer et eller andet sted fra. Men det taler vi slet ikke om, fordi det er et meget, meget sofistikeret forskningsprogram. Og officielt er det ejet af University of Alaska, og det er også korrekt. Det blev det i 2015. Men det var et militærprojekt fra dag 1, og det handler om at kontrollere vejret i år 2025. Så åbenbart i år 2015 har de opgivet og sagt dem, så skidt pyt, så giver vi det hele til universitetet, og så er alting godt.